video, hvor vi skal tjekke det nye gods ud. Jeg lavede faktisk den her video i morges. Men der havde jeg så glemt at slå lyd til, så det var bare super fedt. Men ja, der er jo blevet opgraderet en hel masse. Og hvis I ikke spiller Star Stable og ikke ved, hvordan det gamle, hvordan det gamle gods så ud, ikke? Ja. Så kan I se min video, hvor jeg tjekker de nye heste ud, altså de der Nordic. Der kan man sådan fornemme det lidt. Ja. Nå. Nu tænker vi kommer i gang med den her video, og vi starter her ved stallen. Men vi starter lige med noget andet først. Nu spiller jeg jo på iPad, som I nok godt ved, eller det kan man nok godt se. Så er der kommet den her smiley herover. Ja. Nu kan man så trykke på den, og så kan man lave nogle små effekter og noget, som man så ikke har kunnet før. Det er jeg virkelig glad for, til hvis jeg skal lave en RP. Ja. Det er rigtig dejligt. Nå. Så har vi stallen herinde, som jeg synes, de har gjort virkelig flot. Jeg tror, de har brugt nogle af de her effekter, man kunne lave i sin egen stald. Jeg synes, den er rigtig flot, og jeg synes også, den passer rigtig godt til sådan godset her. Men så tænker jeg, at vi rider herned. Før har de jo ikke haft folde. Nej, det har de nemlig ikke. Eller jeg ved, har de ikke haft det. Her er der bare nogle små lille butikker og noget. Vi rider lige herom her. Så har de jo... Så har de jo fået folde her. Og hvis jeg laver en RP den dag, jeg skal lukke på folk, tænker jeg, at så kan... Altså, jeg synes, det er ret smart, fordi hvis man nu leger et eller andet rideskole, eller laver en RP eller sådan noget, så kan man jo sige... Og så lukker man jo ind her, og så vender man til at låne lukket, og så kan man åbne her, fordi... Så hvis de nu andre hester render ud, jeg har lejet det én gang. Men ja. Så er der folde, hvilket jeg synes er rigtig hyggeligt, der er folde. Nå. Og så hernede. Vi kigger lige ned. Har de fået folde, og så har de fået den her mega pæne bro. Altså sådan virkelig, det føles meget sådan kongeligt, føler jeg over, men også sådan, når jeg rider lidt på sådan en lidt meget fin hest i hvert fald. Men ja. Og den dag, altså jeg filmer den af den, lad mig lige se, den 24. november. Så der er en uge til jul. Ja, altså der er en uge til 1. december. Jeg laver en video, hvis jeg har tid den 1. december, hvor jeg ligesom tjekker alt det der ud med. Alt det der, hvad hedder det? Juleverdenen kalder jeg det, ved ikke hvad det hedder. Ja. Så har vi de folder og sådan noget der, når vi har fået den der sti der, som jeg synes er mega pæn. Ja. Og så har vi fået det her mega pæne springvand, eller hvad det er. Det er springvand. Jeg har lige glemt, hvad det hedder. Og så har vi jo selvfølgelig det her gods, altså, nej ikke godset, huset ved jeg faktisk ikke helt, hvad det der er. Men ja, det er også mega flot. Og så herhenne, der har vi så alle de heste, man kan købe. Ja. Wow. Og vi har endelig fået en ridebane, fordi det havde vi ikke før. Det var faktisk den eneste grund, jeg gad at flytte til godset her. Det var fordi, de ikke havde nogen ridebane, men det har de så fået noget, hvilket rigtig dejligt. Og så synes jeg også, det er fedt, at de her karakterer, eller personer sådan, de er lidt rundt omkring. Og så synes jeg bare, det er fedt. Ja. Og så har de fået nogle små bokse der også. Hvis man nu ikke lige bor her, men man godt de vil være her. Og så har de et eller andet der, som jeg ikke helt ved, hvad faktisk er. Og så noget lancering, noget tror jeg.
Og det fede er også, at de har opgraderet bilerne sådan, at næsten alle biler har forskellige biler, altså ved trailerne. Sådan det ikke bare er den samme bil, hvilket, fordi det er lidt mærkeligt. Så tænker jeg... Ja, så har vi det her sådan... blomsterområde, som jeg synes er virkelig flot. Ja. Ja. Og så har vi jo fået en sådan små bokse hernede. Og to små folde hernede ved ridehuset. Ja. Det synes jeg bare godt, hvis man laver, som om man er et stævnehal eller sådan noget. Og så har vi sådan et lille hus eller sådan noget. Ja, altså så er der også kommet nogle nye løb og sådan noget. Altså, ridehuset her, jeg tror ikke, vi behøver at kigge så meget på, fordi det er bare det, der var før. Men der er jo nok nogen, der ikke spiller Star Stable, eller måske er det nogen, der ikke spiller Star Stable, så. Der er også kommet nye spring. Jeg ved godt, det er en dressurhest, men den kan altså også godt springe. Men ja, der er også kommet nye spring. Altså, jeg har ikke rigtig lavet nogen videoer, altså jeg kan ikke helt vise jer de gamle spring. Og så har vi fået en ridebane, hvilket jeg synes er meget fedt. Der kommer nogle løb, men jeg gider altså ikke lave det med en level 15 hest. Ja. Apropos med level 15, så har vi også nogle små bokse der også. Ja, det tror jeg egentlig bare var det. Man tænker lige rider tilbage, så I kan se alle de der blomster ting lidt ordentligere. Og så står der en pige her, Sonja. Ja, og så ligger Golden Hills jo lige dernede. Altså, jeg har traderen til Golden Hills, men Golden Hills... Jeg kalder det bare for Golden, men jeg ved godt, det hedder Golden Hills. Jeg kalder det bare for Golden. Men ja, jeg har traileren dertil, men lågen er ikke åben. Og det er meget mærkeligt med dem. Ja. Og der har vi selvfølgelig bare næsten her. Ui! Ja, ligesom det kommer jeg faktisk ikke været andre steder. Men ja, jeg synes det er mega fedt, at der også er kommet det her til iPads. Ja, der er lige folk, der skriver herinde i global. Og jeg vil så bare lige sige os, at hvis I gerne vil være venner med mig på SSO, så hedder jeg Ida Starblanket, og så vil jeg rigtig gerne have, at I skriver kommentarer på den her video, hvis I spørger mig om ven. Ja, fordi at normalt siger jeg nej til venner, men ja, altså må jeg skal lige skrive, at jeg hedder på SSO, så jeg ved, at det er fra jer. Så nu tror jeg ikke, der er så meget andet for den her video at sige. Tusind tak, fordi I så med den her video. Håber, I kunne lide den. Husk at smide et like og subscribe. Så ses vi i min næste video. Hej hej!